Det er en lille. Man kan ikke komme ind til den. Må vi prøve at tage en op og holde den? Nej. Det er der andre, der også gør. Jamen, skal I vist lige smutte og bære sig til det? Jeg troede, at du havde tabt din iPhone ud af vinduet.